you have any. Altså hendes 14. tur i den professionelle boksering. Ja, hun er blevet en erfaren kvinde efterhånden. Gjorde du også godt som amatør og vandt Vild med Dans, som gjorde, at hun ligesom kom frem i medierne. Og så gjorde Mogens Palle altså en rigtig god investering i at føre hende frem. Han lovede hende, at ville gøre hende til verdensmester, og det gjorde han. Kom han over den der Katra Hall. En meget imponerende kamp. Bokseren her i det blå ringhjørne er 35 år og bor og træner til daglig i Vigevano, Lombardiet i Italien. Hun bokser i aften sin 6. professionelle boksekamp her i Royal Arena, iført sorte shorts og sort top og sølvfarvede Everlast handsker. Og hun har en kampvægt i aften på 56,8 kilo. Hun kommer med en frisk kamp og et frisk nederlag om det italienske mesterskab i fjervægt, hvor hun i Cogoleto tabte til landsmandinden Michaela Braga på Major Decision 5. februar her i år. Af hendes resterende professionelle kampe har hun vundet de 4, heraf 2 på knockout. Lad os give hende en varm velkomst her i Royal Arena, kære publikum, i det blå hjørne. Veronica The Butcher Tosi. Større præsentation af bokseren her i det røde hjørne er vel næppe nødvendigt. Her har vi nemlig vores tidligere IBF-verdensmester og nuværende WBC-silvermester i fjervægt. På vej til at tage fat på sin 14. professionelle boksekamp, iført gule shorts, sort top og røde Everlast-handsker. Og med en kampvægt på 57,3 kilo. Hun boksede sin sidste kamp ved Danish Fight Night stævne i Albertslund Musikteater 4. marts i år, hvor hun på overbevisende vis besejrede tyskeren Lara Ockmann med samtlige dommerstemmer. Stadig på jagt efter de store titler med uformindsket styrke, endda skræmmende styrke. Så kære publikum her i Royal Arena, giv kæmpe bifald til vores bokser i det røde hjørne, Sara Mahfouz! Og vores sidedommer er Per K. Hansen, René D. Larsen og Søren Saugmann. Og vores kampleder er Jan Christensen. Ja, rent stilmæssigt, så er det her en kamp, som Mahfouz har været vant til som professionel og endda også som amatør. Hun er den hurtige. Hun har fordelen i højde og rækkevidde. Hun kommer først, og så er hun over for en modstander, som vil fremad og vil ind på livet af hende. Åbner ud bag jabbet og en tung højre hånd til kroppen. Gør med fod. Men allerede her er det tydeligt at se, at hun fortsætter den udvikling. Står mere fast på fødderne, gør med fod. Vil gerne at slå hårdt. Samtidig ser vi også nogle af de huller i hendes forsvar, som vi har snakket om gennem hele hendes professionelle karriere. At hun trækker sig tilbage med hovedet højt, lænder sig bagud og åbner sig for hårde kontraslag. Står højt med hovedet. Altså italienerne kommer fremad bag stramme dobbeltparader. Ja, hun bliver bare ved med at gå fremad. Godt så!
Ja, hun virker komfortabel på de indre linjer. Tosi. Det er hun. Og altså i modsætning til herrerne, så bliver der altså bokset 2 minutters omgang. Og derfor er vi allerede færdige med første omgang. Så må gå til danske Sarah Mahfouz. Her ser vi altså hendes arbejde bag jabet og højre hånd til kroppen. Så flytter hun sig ret nemt væk fra italienernes angreb, men alligevel bliver hun fanget og trækker hovedet op og væk og mister sin kropsholdning, sin base, sin balance. Det er for at dreje rundt, en ting. Men en anden ting er også, at lige der hun går frem, hendes modstander, skulle bare fyre 3 slag af med uppercut eller hook eller ned til leveren, og så flytter sig. Og det er altså ønsker hernede ringside fra tidligere Europa- og verdensmester Jimmy Bredahl. Og det var jo, vi er næsten hernede. Vi er vægtklassen under, hvor du huserede. Jeg har også bokset i 4 vægt. Anden omgang. Men sådan rent mentalt i forhold til italieneren. Hun underdog, har taget en kamp på udebane, og få danskere har vel vundet store udebanekampe, som du har, Jimmy. Kan du sige nogle ord på omkring det? Hvad er det, hun skal til at gøre derinde, Tosi, rent mentalt, som kan være svært for så mange boksere i forhold til en udebanekamp? Altså, det er altid svært at komme tilbage efter den hele. Man skal virkelig arbejde med sig selv, psykisk. God højre hånd fra Mahfouz. Ja, ja. Og glemmer det kropslag fra Mahfouz. Nu begynder jeg lige noget. Men man vil altid tilbage. Du vil altid tilbage, selvom du har tabt. Og du vil altid have... Så snart du har fået smag for en titel, så vil du have en til. Eller så vil du have den tilbage. Men tænk også på det her, det spurgte jeg lige før i forhold til Tosi, altså det med boks på udebane, ligesom du gjorde mod Pierre Lossi i sin tid. Der gik du ind og som den første, som jeg husker det, vandt EM-titlen på udebane. Jeg er den første dansker, der blev europamester på udebane, ja. Og Tosi står her på udebane, som underdog, som du også var. Ja. Hvad skal hun gøre rent mentalt, der er anderledes end hvad de fleste gør på udebane? Jamen, hun skal jo vinde alle os, der sidder her, vi har nogle dumme svinkler. Og de skal smadres. Det er ikke kun hende der, Sara. Det er os alle sammen, der skal smadres. Sådan vendte jeg det op. Altså, når de folk begyndte at hue af mig, buge af mig, hedder det. Så siger jeg, ja, man. Det tager jeg alle sammen. Selvom det kun var, og så gik det ud over en mand. Så det er en fandende voldskæde, men altså en tung omgang til Mahfouz. Ja. Står bredt, står stærk, slår hårde slag. Bag jabbet til krop og hoved. Ja. Og begyndt at få den ned til leveren også nu. Nu er det ikke kun i paraderne. Så det ser bedre ud. Men noget af det, vi sådan gennem hendes karriere snakker om, at få det med, at hun i hovedet op og væk og blotter sig selv. Men man kan også sige, at ofte bliver hun ramt af de slag. Hun ser, hun læser sin modstander, som rent som åben bog er, okay, mod Amanda Serrano, som er absolut toppen af poppen. Så var det selvfølgelig et problem. Men en kamp som den her, fungerer det for hende? Ja, men det er jo hendes stil. Og hun har bokset sådan alt. Tredje omgang. Og det er ikke bare noget, man piller væk. Hele tiden er det bag jabet. Så får vi de lange kombinationer fra Mahfouz. Men hun sagde det selv.
I går efter indvejningen. Hun vil være mere brutal. Virkede komfortabel i starten af kampen, Tosi, så virker det, som om hun begynder at have lidt problemer derinde. Går i stå. Og men hun styrer stadig tingene. Jamen er fuldt. Ja. Men Mina Tosi går i stå. Ja, det gør hun. Og hun i første og anden omgang virkede mere aggressiv. Og så kom højre hånden, den er farlig for Tosi. Fint lille venstre hug på indre linjer fra italieneren. Og giver man det højre hånd. Kampens bedste slag. Ja. Der er i hvert fald tempo på drengen. Men altså tre omgange, der er blevet bokset i et højt tempo. Ja. De lange kombinationer fra Mahfoud. Grant skubber lidt. Det er også ufint. Er lidt grov, hvis jeg modstår. Æder en højre hånd, men fortsætter med at slå sine kombinationer, i stedet for at gå i stå. Og det er et positivt træk. For Mahfoud og et sidestep. Lidt elegant fik hun afvæbnet italienerne. Jeg tror også sagtens, hun ville kunne bokse og gøre det måske nemmere for sig selv ved at bokse. Mere defensivt og flytte sig rundt, men hun vil ind og prøve kræfter. Ja, vil ind og prøve sin nye boksning af. Hun tager den bare i tænderen. Ja, hun læser de her rush igen, og det går højre hånd igen. Kommer fod. Og det er højre hånd, hvor hun skifter med at slå. Så hedder hun en tilbage. Hun går ind og skubber og skubber. Forlængede kombinationer, nu med lidt mindre bund i. Hun har også brugt mange kræfter med fod. Især på at skubbe væk, ikke? Hun bruger kræfter på at stå op på hende og skubbe den væk. Men hun koster også kræfter at slå alle de slag, hun slår. Den de ser dejlige serier. Nu vil bokse underholdende. Ja, det gør hun. Ja. Hun har fået kritik for at være en bokser, der prikker. Det har hun ændret på. Hun skal også have lov til at udvikle sig og tage de her kampe. Vokse med opgaven, prøve tingene af, fejle rettet ind, lære fra det. Det er jo den eneste måde, vi lærer tingene på. Eller også at finde ud af, at fungerer det. Ja, så måske ikke kun gøre det på den måde, men blande det sammen.
bag bevægelserne, bag det hurtige jab, bag kontraboksningen. Og så vente til der er huller, før man åbner op. Lige nok, det er selvfølgelig. Ringen fri. Ja, så vil du holde på femte omgang, og dermed også den anden halvdel i denne professionelle firmandskamp over 8 omgang af 2 minutter. Men der er stadig mange sejre slag, der går i parade. Ja, det må man sige. Og det koster også kræfter. Ja, hendes mest effektive slag er jo helt klart den, når hun fanger italieneren på vej frem, ja. Hendes kontra højre. Ja. To gode dybe for italienerne. Og igen må vi give ros til det italienske team, der altså har taget tur til Danmark for at vinde kampene. Luca Di Loreto vandt over Jakob Porskov, og ungarske Tamás Kozmár med italiensk team også gjorde en kulmersøg, og man er blevet knockoutet. Og så har vi altså Veronika Tosi, der her stadig er i kampen i denne femte omgang, og bliver ved, bokser sin chance, tør fyre hårde slag af. Jeg synes også, det er fint i forhold til den kritik, der er kommet før stævnet. Og mange har dømt Tosi ude. Hun er jo ikke chanceløs. Og det er hun ikke. Hun kan finde ud af at bokse. Hun er i god form. Hun er hård. Der power i hendes slag. Og der er ingen tvivl om, at Mafut har gjort alt, hvad hun kunne. I disse første fem omgange, ja, det er for ligesom at stoppe italienerne og se voldsom ud. Men hun er stadig. Hun er stadig, Tosi. Ja. Der skal meget til at bryde de der parader op. Ja, man kan også sige, når man bokser med så høje parader, kommer frem, så er det også svært at vinde omgangene, når man øver så meget. Og de få gange, hun rent vejt åbner op fra distancen, bliver hun jo klokket, så hun skal helt ind, før hun kan faktisk tage. Jamen, så skal hun i hjørnet, eller i tårnet, ja. Ringen fri, stikkes af. Jeg synes, femte omgang var den bedste omgang for italieneren, og men ikke, hun vandt omgangen. Hug for Tosi, purer Mafut tilbage. Stadig graver hun igennem til kroppen. Tosi slår ind under Mafuts parader. Og så skifter hun og står hugget højt bagefter. Men er det ikke også som om, at der er mistet lidt power fra Saras side af? Der er ikke lige så meget bund i stødene, som der var i starten. Hun har brugt rigtig mange kræfter. Mafut. Er det lidt det samme mønster, som vi så? Oliver Meng havde senest han boxet, brugte mange kræfter i den første halvdel af kampen, og så var det svært i de sidste fire omgange.
mod en lignende modstander. Stærk, bred, simpel, men hårdt slående. Men hun kæmper sin kamp, italieneren. Ja, det må man sige. Jeg kan ikke se, hvor hun vinder omgangen. Det er jeg heller ikke. Men det bliver bedre og bedre for hende. Og så prøver. Men som du siger, lidt mindre saft og kraft i arbejdet. Ja. Og det er også klart, hvis man slår 100 slag direkte på rare hele tiden. Det koster kræfter. Men det er også en af de store forskelle fra amatørboxing til professionel boxing. Det er med, at kvaliteten skal være i top, og bliver nødt til at pace sig selv og vælge ens øjeblikke, når man bokser de lange kampe. Man kan ikke bare fyre alle kræfterne af. Det kan man første. Og skal prioriteres. Selvfølgelig slår man mange slag for at åbne parader og sådan nogle ting, men det sker ikke her. Der er ikke meget, der bliver åbnet i de der parader, italienerne har. Italienske ringhjørne er ikke sådan helt tilfreds med Saras skubberier. Jeg skal nok lade være gentage, hvad de siger overfor. Det var ikke helt stueren. Nu får vi igen de lange kombinationer fra Mahfoud. Italienerne. Ja, hun åbner op, Tosi. Hun er travlt. Hun er kommet for at vinde kampen. Og her i næst sidste omgang satser hun. Det skal hun også. Der skal satses fra italienernes side, hvis hun skal vinde. Der er ikke så meget der. Bliver ved med fuldt med at slå de lange kombinationer. Ja, men stadig direkte på rejen. Og to gode kontraslag. Der var der kørt, yes. Ja. Fordi hun får afstanden, da Islæren åbner op, og så der huller. Yes. Det hun skal gå og vende på, så. Der er ingen grund til at bruge så mange unødige kræfter på at slå på rejen hele tiden. Men når hun går og venter på, at hun angriber italieneren med armene ude, så er der fuld åben. Ja, så er der til selvbord, og det udnytter hun også, men hun er svær at lukke op, Tore, så det er også en balancegang. Skal man bare lade hende komme tæt på og vente på det? Men altså, så længe jabbet virker, hun kan vinke ud og komme rundt der, ja, så kunne det godt være, at de skulle vælge den strategi i sidste omgang. Kører de sikkert hjem? Ja. Men mindre hun vil finde ud af, hvor hun står. Om der er mere tilbage, eller? Og kære publikum, skal vi lige høre, at I er her stadigvæk her i Royal Arena. Jeg vil indgang til 8. og sidste omgang. Oh, my God.
Ellers når hun slår kombinationer på et lidt forkert tidspunkt, så for at vente til der er en åbning, så forser hun det. Og så bliver det svært og tungt. Fordi, som vi ser her, så rammer det italienerens handsker og underarm. Men man slår kombinationer for at åbne parader mange gange. Men så er det lettere at slage, i stedet for at brænde alle kræfterne af på dem. Yes. Og der skal jo være noget power i nogle gange for at åbne paraderne. Ja, hun er stærk, Tosi. Ja, hun er. Hatten af for hendes indsats, hendes forberedelser. Planter fødderne og forsøger at slå hårdt igen. Vil vise, at hun er den stærkeste af de to. Hård, intens kamp. Han blev givet at tage. Jeg kan ikke rigtig være tvivl om, at det er Mahfoud, der vinder kampen på point. Nej. Men hun skal have stor ros for hendes indsats, italieneren. Ja, Tosi, hun har gjort det godt. Ja. Og det er så ved ufortrødent at komme fremad gennem alle 8 omgange. Ja. Og havde også sine momenter. Ja, men mangler lige det sidste, ikke? Og der var mere end lige det sidste. Ja, det gjorde hun. Gode parader i hvert fald. Ja. Vi skal udråbe en vinder af denne aftenens 6. professionelle kamp. En kamp, der blev bokset i fjervægt og gik samfulde 8 omgange. Per K. Hansen har scoren 80-72. René D. Larsen har scoren 80-72. Og Søren Saugmann har scoren 78-74. Vinder med samtlige dommerstemmer. I det røde hjørne, Sara
Frankfurt. Stort tillykke med at bokse. Åh, det er hård omgang mod Veronica Tosi. Hvordan var det for dig at bokse hende? Jamen, hun var hård, og det havde jeg også regnet med. Altså, jeg er ikke i tvivl om, at jeg har hende alle omgange. Jeg gad bare godt have vist noget mere, men hun var svær, fordi hun gik med de her dobbeltparader. Hun var rigtig svær at komme ind på. Og stærk. Den kære Jimmy Brede lader jeg snakke lidt om dernede i ringside, der vil kommentere. Er det virkelig som om, du vil bevise noget i aften, mere end du prøver boksen nemmest muligt? Så vil du gerne vise, at du kunne levere varen, som vi også snakkede om, brutalt og du får stoppet hende. Var det svært og frustrerende derinde? Nej, jeg ved ikke, om det var frustrerende. Jeg prøvede lidt det der på distancen, hvor jeg prikkede hende lidt, men der synes jeg også, at hun blev for passiv. Så jeg prøvede ligesom at være med til at skabe kampen ved at gå ind og tage den. Og så stadig bokse det smarte, når jeg følte, at hun måske fik lov til lidt for meget. Så jeg prøvede hele tiden at holde sådan en... Så jeg vidste, at jeg var ovenpå, men stadig prøve lidt af, fordi det er også det, der er mening. Jeg vil gerne udvikle mig, og det er her, jeg skal prøve det af, hvis jeg skulle kunne gøre det næste gang. Jeg var ved at se dit kropsarbejde også. Du dobbelt op med hug til leveren og til hovedet. Ja. Er det noget, I specielt arbejder på? De dybe slag, ja. Og de fungerer. Så det kan jeg tage med i aften. Det fungerer rigtig godt. Stort tillykke. Tusind tak, Tue.